Denne guide er til dig, som har modtaget en Sagemcom router fra Nordlys. Vi starter med at se på, hvordan du forbinder din router med dit antennestik. Find først hovedantennestikket i din bolig. Der kan være flere antennestik i boligen, men hovedantennestikket er ofte placeret på væggen tættest på vejen, på loftet eller i et teknikrum. Fjern nu plastikdelene på routerkablet og skru kablet på dit hovedantennestik og din router. Hvis routerkablet ikke kan skrues direkte på hovedantennestikket, skal du sætte den medfølgende signalfordeler på dit hovedantennestik. Inden du går videre, så tjek at du har fundet dit hovedantennestik. Du har forbundet hovedantennestikket og din router. Nu er du klar til at sætte strøm til din router. Slut routeren til en stikkontakt ved hjælp af den medfølgende strømforsyning. Tænd routeren ved at trykke på knappen på siden af routeren. Inden du går videre, så tjek om følgende lamper lyser konstant. Hvis denne lampe ikke lyser, så tjek om strømstikket sidder korrekt. Hvis denne lampe ikke lyser, så hold Wi-Fi-knappen inde i 2 sekunder. Hvis disse lamper ikke lyser, kan et andet antennestik være dit hovedstik. Internetsignalet skal lyse. Bemærk, at routeren genstarter automatisk undervejs. Lamperne bør lyse konstant efter 20 minutter. Når du har sat strøm til din router, er du klar til at logge på dit Wi-Fi. Du skal aktivere dit Wi-Fi på mitwifi.dk. Indtast kontonummer og aktiveringskode, som du finder i tillægget til din ordrebekræftelse. Følg instruktionerne på hjemmesiden for at aktivere dit Wi-Fi. Der kan gå op til en time fra du aktiverer dit Wi-Fi til du er online. Når du er online, kan du se dit nye netværksnavn på listen over tilgængelige netværk på din telefon, tablet eller computer. Dit nye netværksnavn og din Wi-Fi-kode står på mærkatet bag på din router. Vær opmærksom på, at der skelnes mellem store og små bogstaver. Wi-Fi, der driller, kan irritere os alle. Her får du nogle helt simple råd til bedre signal. Det er vigtigt, at du placerer din router rigtigt i dit hjem, så du får det bedste signal. For eksempel er det en god idé at placere den højt og gerne frit. Derudover anbefaler vi, at du placerer routeren et centralt sted i din bolig og gerne væk fra andet elektronisk udstyr. Elektronisk støj fra større genstande kan nemlig forstyrre det trådløse signal i din router. Prøv derfor at placere routeren væk fra f.eks. mikroovne, babyalarmer, højtalere og Bluetooth-udstyr. Husk at gemme din ordrebekræftelse og eventuelle tillæg til den. Så har du altid vigtige informationer klar, både før og efter installationen. For at opnå den bedste og mest stabile forbindelse, kan du med fordel forbinde dit spilkonsol eller andet udstyr til din router ved hjælp af et netværkskabel. Har du tilsluttet din router, og dit nye netværk ikke dukker op på dine enheder, kan du prøve følgende. Tjek, at du ikke har påbegyndt installationen før den startdato, der står på din ordrebekræftelse. Der vil først være signal fra den angivne dato. Tjek, om der er strøm i din router, og at lamperne lyser konstant grønt. Husk, at det kan tage op til 20 minutter. Tjek netværksnavnet en ekstra gang. Det rigtige netværksnavn står bag på din router.